Hallo? Ja, hallo? Så synes jeg, vi skal begynde. Skal jeg finde noget af det? Ja. Kære deltagere, velkommen til Vestnordisk Råds temakonference, som denne gang holdes i Nordens Hus i Tórshavn. Og vi vil i dag diskutere sprog i Vestnorden. Om lidt så vil Færøernes nordiske samarbejdsminister Kai Leo Holm Johannesen åbne konferencen, og derefter har vi foran os en spændende dag, hvor vi diskuterer dette vigtige emne for os her i Vestnorden. Jeg hedder Sigurður Ólafsson, og jeg er Vestnordisk Råds generalsekretær, og jeg er moderator på dagens konference. Lidt praktisk information, før vi går videre. Kaffe og forfriskninger, de serveres i løbet af dagen herude i foyeren eller deroppe, hvor I lige har været. Og det er altid muligt at gå stille og roligt ud og tage en kop kaffe. Men vi vil dog bede jer om at drikke jeres kaffe og spise jeres kage ude i foyeren og ikke tage det med inde i salen. Vi kommer selvfølgelig også til at holde pauser indimellem, og frokost serveres også kl. 11.15. Hele programmet det streames på nettet, og man kan blandt andet følge med på Nordens Hus og Vestnordisk Råds hjemmesider. Det må I gerne dele med jeres venner på Facebook for eksempel, fra for eksempel Vestnordisk Råds Facebook-side. Så det, som I vil sige her i dag, det vil blive gjort udødeliggjort på internettet. Så I skal både passe på og være stolte over det, som I kommer at sige i dag. Som I hører, så bliver skandinavisk, eller blandinavisk, som vi nogle gange kalder det i vestnordisk sammenhæng, vores kommunikationssprog her i dag, og derfor snakker vi skandinavisk her i dag. Men nogle få har ønsket at få lov til at snakke engelsk, og det vil vi give dem lov til, og derfor vil jeg bede alle forelæserne om venligt at huske, og det skal jeg også huske, at tale tydeligt, så alle kan følge med. Når I publikum stiller jeres kloge spørgsmål, så må det derfor meget gerne være på skandinavisk, men engelsk er også tilladt. I islændinge og grønlændere og færinger, at vi skal ikke snakke, selvom vi skal snakke om sprog her i dag, så er det ikke så praktisk, at vi spørger på grønlandsk, islandsk og færøsk. Men vi vil hjælpes ad med det. Vi har mange forelæsere på programmet i dag, og derfor har vi, som i fodbolden eller håndbolden, en linjedommer her på forreste række, som vil blive mig og Sten. Vi vil vise kort, når forelæserne har 2 minutter tilbage, så er det andet kort, når der er 1 minut tilbage, og så er det 0 minutter tilbage. Så er det slut. Men nu skal vi i gang med programmet, og først vil jeg give ordet til min gamle kollega, Gunn Hernes, direktør her i Norderlanderhuset i Tórshavn. Konferencen i dag afholdes af Vestnordisk Råd i samarbejde med huset, så jeg vil sige værsgo til Gunn. Tusen takk, Siggi. Nå har jeg hatt en glede å også bo på Island, og nå bor jeg her på Færøyene. Så vestnordisk språk ligger tett inntil mitt hjerte. Så velkommen til Nordens Hus, og tusen takk for samarbeidet med denne konferansen til alle dere i Vestnordisk Råd. Og det skal handle om språket. Vi bruker jo språket til å kommunisere med andre, men også til å vise andre hvem vi er, eller hvem vi ønsker å være. Vår kulturelle identitet blir formidlet gjennom språket. Språk gjør at vi er i stand til å favne en mer uoverskuelig og kaotisk verden. Og gjennom det skrevne ord gir den oss mulighet for å la tanker, følelser reise fritt. Det kan beskrive feil og utfordringer. Det kan åpne opp og få oss for nye erkjennelser. Derfor er det svært viktig at vi har tilgang til kunst og kultur og underholdning på vårt eget språk. Det gir oss adgang til våre sanser. Det kan introdusere nye verdener. Den kan gi muligheter, håp, la oss se perspektiver og utfordre noen sannheter. Eget språk fremmer egen kultur. Så jeg håper det får en riktig god dag sammen her i Nordens Hus i dag. Så god fornøyelse og velkommen.
Tusind tak til Gøn. Nu er det Vestnordisk Råds delegation, som er temakonferencens vært. Og derfor vil jeg nu give ordet til Henrik Old, som er formand for Færøernes delegation året. Værsgo, Henrik. Erik alle lige store. Kære ministre, inviterede gæster, Vestnordisk Råds medlemmer og kære deltagere. Velkommen til Vestnordisk Råd temakonferense i 2020, som denne gang afholdes på Færøerne. Vestnordisk Råd temakonferense er en årlig begivenhed omkring månedsskiftet januar-februar og holdes på skift i de 3 vestnordiske land. Sidste år møtes vi i Island, og næste år skal vi til Grønland. Vestnordisk Råd er en parlamentarisk samarbejdsorganisation mellem Island, Grønland og Færøerne, hvor 6 medlemmer fra hver av vores parlamenter deltager, altså til sammen 18. Rådet møtes 2 gange om året til en temakonference, som denne gang, og til vores årsmøde omkring månedsskiftet august-september. Vi har fra og med vores årsmøde i Nuuk i 2019 fokuseret på det som også er denne temakonferences emne, språk i Vestnorden. Vi diskuterede emnet på den vestnordiske dag i september. Den står i Arctic Circle-konference i Reykjavik og på Nordisk Råds session i Stockholm i oktober. Og også ved andre lejligheder, og i dag inviterer vi til en heldagskonference om emnet her i Nordlandehuset i Tórshavn. Det er svært at forestille sig noget mere grundlæggende for vores samfund end vores språk. Språket binder os sammen som folk, og derfor er det vigtigt for os at sætte fokus på vores vestnordiske språk, og hvordan vi kan bevare og styrke dem. Mange af verdens mindst talte språk er troede, og de vestnordiske lande kender alle til de udfordringer, der er i forbindelse med at sikre, at modersmålet kan bruges aktivt i alle dele af samfundslivet. Vi har derfor inviteret mange af vores dygtigste eksperter på området til at kaste lys over emnet og føre til en videre debat, både her og forhåbentlig også ude i alle vores samfund. Vi vil afslutte hver del af konferencen med en paneldebat, hvor I får mulighed for at deltage i debatten. Det håber vi at alle gør. Vi viser også konferencen live på nettet og håber derfor at de som ikke kunne komme også kan følge med. På vegne av Vestnordisk Råd, færøske delegation, som er vært for denne temakonference, vil jeg sige tak til vores medarrangører på dagens konference, Nordlandehuset i Tórshavn, for en meget godt samarbejde med at organisere konferencen. Dermed vil jeg byde jer alle velkommen til dagens temakonference, og vi glæder os meget til dagens debat. Tak og velkommen. Tak, Henrik. Og nu skal vi byde velkommen til Færøernes nordiske samarbejdsminister, Kai Leo Holm Johannesen. Velkommen. Han vil nu åbne konferencen. Så Kai Leo. Ja, velkommen til Sommål. Vi har haft en fantastisk januar måned her på Færøerne, men når det kommer til været. Vi har haft så utallige lavtrykk som har kommet inn fra Nordatlanten, så vi er godt blæst igennem. Vi færinger på det friske vær, men nå ser det ut til at vi er kommet ut på smult og godt vær. Så takk for at I brakte oss det gode vær her til Færøerne. Så enda en gang hjertelig velkommen. Godt å se jer på Færøerne. Kære nordiske venner, språket er et av de viktigste kommunikasjonsredskaper for mennesker. Det er ikke lige meget hvordan vi bruker språket som redskap. En av årsakerne til at et språk kan køre av spåret kan være at de unge bruker meget tid på de sociale medier og blir påvirket av fremmedspråk.
Derfor kan det være en utfordring for de mange unge at omstille seg og finne de riktige ord til en samtale. De bruker ofte engelske ord mixet inn i setningene, og de griper om seg. En av de viktige oppgaver i en samfunn er å sørge for at alle barn og unge har adgang og mulighet for å bli undervist i språket i det land hvor de vokser opp. Her tenker jeg på de barn som flytter med foreldrene til fremmed land, at de straks får undervisning i språket så de hørst mulig kan lære at kommunikere med andre og kan trives i det nye land. Språket giver store virkninger og sterke følelser, samtidig som det giver oss en identitet og følelse av tilhørighet. Språkforståelse fremmer samhørighet mellom innbyggerne og kan vise forståelse og bærenhet overfor hinanden. De nordiske landene har inngått flere avtaler innenfor språksamarbeidet, blant annet den nordiske språkkonvensjonen. I konvensjonen står blant annet at alle borgere skal i visse sammenheng kunne henvende seg til myndighetene i de øvrige landene på deres eget språk. Ansvaret for at konvensjonens bestemmelser blir oppfylt ligger hos de relevante myndigheter i de enkelte landet, og de individuelle rettigheter varetages i kraft av den nasjonale lovgivning. Sådanne tiltak er viktig at arbeide for kontinuerlig. Flere av språkene i det nordiske landet er nært beslektede, derfor kan språkbrukere forstå hinanden på tvers av språket. Da opplever vi titt at foreldre uttaler seg om at de ikke kan navngive sine barn de navne som ikke kan uttales i de øvrige nordiske landet. Som et eksempel på språkforståelse kan jeg nevne at vinneren av årets Robertspris innenfor kortfilmskategorien Ikke etla meint, den færøske Andreas Høne antydet det i sin takketale opplevelsen av hindring i språkuttalelse. Hvordan han i alle disse år har opplevd at leve i et samfunn hvor dem som han hverdag omgås og kommunikerer med ennå ikke kan uttale hans navn. Språket er en sterk del av vår identitet. Vi merker en tilhørsfornemmelse da vi hører vårt eget språk bli brukt. Når vi feirer vår nasjonaldag er det språket som blir satt høyest, og vi får en fornemmelse av at høre til. På Færøyene er vi godt 50.000 innbyggere som taler færøysk. Språket har vi kunnet bevare på grunn av vår geografiske beliggenhet. Ingen annen nasjon i verden har det færøyske språk som sitt modersmål. Siden verden ble mindre med internettet, hvor man kan trekke hele verden inn i sin egen stue, har vi fått en stor utfordring angående det færøyske språk. Derfor har vi færinger en stor oppgave å verne om det færøyske språk og lære våre barn å sette pris på det. Derfor er det meget viktig og relevant at Vestnordisk råd setter fokus på dette evne, og det er med stor glede jeg hilser alle deltakere velkommen og ønsker en utbytterik konferanse. Så ännu en gang, hjertelig velkommen til Færøyene, og jeg håper virkelig I får noen gode dager her I det fantastiske vær vi har på Færøyene. Takk skal I ha, alle sammen. Ja, tusind tak til ministeren. Vestnordisk Råd er så heldig at have repræsentanter fra både Stortinget I Norge og Nordisk Råd her I dag, som på alle andre vores temakonferencer og vores møder. Jeg vil nu bede Kolbjørn Óttarsson Proppé fra Nordisk Råd velkommen til scenen og glæder mig til at høre hans refleksioner om dagens emne. Så Kolbjørn, velkommen. Kære nordiske venner,
Det med stor glæde, som jeg er her i dag for å delta i den viktige og interessante konferansen. Jeg heter Kolbeinn Óttarsson Proppé og er ledamot av Nordiska rådets utskott for et holdbart Norden. Holdbarhet kanskje fremfor alt forknippes med klima- og miljøfrågor, men for å skapa et holdbart samhälle krävs så mycket mer än att sätta stopp för klimatförändringarna. Ett hållbart samhälle är också ett samhälle där medborgarna kan använda sitt eget språk, selv om jag inte gör det nu. Genom språket skapas vår identitet som färing, grönlandare eller som i mitt fall islänning. Att ha tillgång till sitt eget språk är helt avgörande för att navigera i dagens samhälle som förändrar sig allt snabbare. Det är helt avgörande för att tillgodogöra sig en utbildning och skaffa sig ett yrke. Men det som vill betrakta som en mänsklig rättighet att få tala och uttrycka sig på sitt eget språk är inte en självklarhet för alla. Det gäller oss som talar språk som i ett globalt sammanhang betraktas som små, även om de är statsbärande som till exempel isländskan, och det gäller minoritetsspråk som till exempel samiskan i Norge, Sverige och Finland. I det sammanhanget kan det ju synas paradoxalt att jag talar till på ett språk som inte är mitt eget, men jag tycker det är otroligt viktigt att vi kan kommunikera med varandra i Norden, och de skandinaviska språken ligger trots allt närmare isländskan än engelskan. Hur vi kan stärka den nordiska språkförståelsen är också en del av det isländska presidentskapsprogrammet i Nordiska rådet nu i detta år. Och vi kommer i det sammanhanget att genomföra ett seminarium i Reykjavik den 2 och 10 juni, vilket 20, vad säger man på svensk? 22? Ja, de förstår vad jag menar. Vilket jag vill passa på att bjuda in Västnordiska rådet till. I allesammen är hjärtligt välkommen till den seminar i Reykjavik. Men i dagens digitala tidevarv är pressen från engelskan stor, och jag är mycket spänd på att ta del av det kommande föredraget. Vill de västnordiska språk överleva digitaliseringen? Det är också min förhoppning att tro att dagen ska ge konkreta inspel till oss politiker om vad som kan göras för att förändra situationen. Att lära ut språk är naturligtvis en fråga för undervisningssektorn, men språk är också en del av kulturarvet som måste bevaras och utvecklas. Det ska därför bli mycket intressant att ta del av isländska, färöiska och grönländska kulturprojekt. Tack. Ja, tusind tak, Kolbeinn, for talen. Og vi er som tidligere fortalt også glade for Vetle Langedals tilstedeværelse her i dag, som er her på Stortingets vegne. Vetle er medlem af Stortingets familie- og kulturkomité og vil nu give os hans refleksioner om dagens emne. Velkommen til, Vetle. Kjære venner i en Vestnordisk råd. Det er en ære for meg å få være her med dere i dag på en konferanse med et så viktig tema, språk og språkpolitikk. Våre språk i Norden og i Vestnorden har mye til felles. Vi deler en felles arv og en felles historie. Og i tillegg så deler vi ansvar for små og sårbare språk. Hjertespråk, små språk i den store verden. Det er en stadig debatt, også i Norge, om de små språkene egentlig har en plass i et stadig mer globalisert samfunn. Det tror jeg at de har. Ta den norske TV-serien Skam som eksempel. Den visste hvordan selv et lite språk som norsk kan ta sin plass i den store verden. Når japanske tenåringer i Tokyo gikk rundt og brukte de norske ordene liksom og kakao med norsk slang, bare på grunn av en TV-serie, så er det et godt og klart signal.
Før jeg kom hit i dag, så ville jeg finne noen ord som binder våre språk sammen. Og fant ut at ordet i morgen på norsk og dere får unnskylde uttalelsen min, av morgen på islandsk, og i morgen på færøysk. Ja. Og det synes jeg veldig fint. For vi må alle sammen jobbe hardt for at våre små språk skal snakkes og brukes i fremtiden, i morgen, av morgen, i morgen. Tusen takk. Tusind tak til Vetle. Vi vil i løbet af dagen få et par indslag fra vestnordiske forfattere. I har måske allerede lagt mærke til dem på vores Facebook-side i sidste uge, hvor vi allerede lavede dem ud, og også på vores webside. Det er som sagt inden fra hvert land, så vil give os deres tanker om deres sprog på deres sprog. Og det er derfor, som jeg har fået det her i hændene lige nu. Det er forfatternes tekster på det oprindelige sproget, og også i en dansk oversættelse. Så jeg håber, I kan følge med, hvis I har lyst til det. Og desværre så kunne vi ikke have alle tre med, men vi har indspillet videoer med den islandske og den grønlandske forfatter, og faktisk også den færøske, som vi også har vist på Facebook og andre steder. Men den færøske forfatter vil derimod optræde her på scenen senere i dag, og det glæder vi os selvfølgelig til. Den første til at give os sine tanker om sproget er den grønlandske forfatter Pivinguaq Mørk. Pivinguaq blev i 2019 nomineret af Grønland til Nordisk Råds litteraturpris for novelle- og digtsamlingen Apatit Kakotuk, undskyld for min grønlandske udtalelse, som betyder på dansk de hvide løbesko. Han er født i Upernavik i 1993 og er en af de unge grønlandske forfattere, der for alvor er kommet på banen i den grønlandske litterære verden med velskrevne, tankevækkende og samfundskritiske bøger. Og nu skal vi høre og se, hvad Pivinguaq Mørk har at sige om grønlandsk på grønlandsk. I kan følge med i den danske oversættelse, som I som sagt forhåbentlig har fået. Kalaallissut oqalunneq imani singivara upannaimiusilitseqqussaраlu oqalunneq upannaimiusut sumiorpuluuteqarnera nunatsinni sumiorpuluutepassuut ilagaat kinaassutsinnu lilisarnaa taalluni asseqqissalaarlara kitaamiusumassakko tuffasigama ataatsumi singissagaanni kalaallisoqaatsigut sammassuatsinut assassuutigorusuppara nunattainnersaa sammassoormat qalleqqaso nalungilarput soorlumi nunatsinni kalaallisut oqaluttut allamiunit oqaluttuningaannit amerlanerissuusut assigiga kisiaanni nalungilarput sammassoorput sukkaqaluni silaannaap kissatsikkiartornaa peqqutaalluni haakiartupallattoq soorlumi nunarsoormiortaanitsinni oqaatsigut annaasinnaanerinut meeraan ngamali suli oqallisineqartuaannartoq ullutsinni piviusut taamaapput apeqqullu unaavo oqaatsugut isaasallerlugu sukkaqalutik aakkiartornamminnik nuukkiartuinnalernerpat аллаат qanoq aornertorsuutaatiginera ulluinnersuutitsinni sunniuteqartuaanerlutik apeqqu imaaliallana kiniapilornarpoq qanorlu oqaatsigut pingaruteqartigina apeqqutigissagaanni ajorninginnerussaaq nammini misiisimasakaallaavигалугит агиссутеқалаассаак укингуллерна атуиккаортуунинник ассигингитсун пераарфиссинеқартарпунга атуиккиакка калааллисуиналлатааппут ассерсуутигалу укиуатаатси миссаата ингерланерани нунат ассигингитсут арфиниллатикиппакка qaqqusaaffинни таматиу калааллисут аллассимасанник атуффассисарпунга нутсернеқарсиманерилу скаамерсуаккут малинааминеқарсинааюааннарлутик атуффассераангама оqaатигисарпара поорторнинни оqaатиу таммарнасса илимсуутеқанеқартуааннералуарпоқ
таамаасиллуга иммангу оqaasitsinник тусартилаарпасси уагуттаарнернарсууммуоqa таавгут тусернаарсинаагасси qagamasunneqaaq оqaатсигут нунат тааватаани тусартиттарутсигит тамматсаалиунерусо исумақарпунга qanorlu imikkuulleratsigинери сиаммерсертараани сюнисеқарсинаанериннут пиуюааннертиннеқарсинаассут наггасиутингала оqaатигилара тоқорпуга калааллисуун оқалуллунга аннертаага калааллисо оқалу талеққаарлуни перуссасоқ илимангаара оqaатсиу таами пингаутеқартигиппут Vi sender hilsen til Nuuk og takker Pivinguaq for hans indlæg. Vi går nu videre til konferencens første del, hvor vi fokuserer på de vestnordiske sprog i forhold til digitaliseringen. Vores sprog har altid været udfordret, når der kommer til større sprogs indflydelse på vores småsprog. Men mange vil mene, at digitaliseringen, som vi står overfor lige nu, hvor vi i større grad for eksempel vil snakke med maskinerne og computerne, vil lede til nye udfordringer, som vil være svære for vores småsprog, men forhåbentlig ikke umulige at løse. Vi vil nu i hvert fald høre 2 forelæsere, en fra Island og en fra Færøerne, som vil fortælle os om arbejdet med at gøre vores sprog og samfund klar til digitaliseringen. Vi vil først høre fra Anna Bjørk Nikolasdottir fra SIM, som på engelsk hedder Collaboration on Icelandic Language Technology, som arbejder for, at islandsk kan bruges digitalt. Og hendes tale var sådan cirka 10 minutter. Så værsgo, Anna Bjørk. Hvis sprog skal overleve i fremtiden, så er det nødvendigt, at sproget kan bruges i alle forskellige kommunikationssituationer. Det betyder, at man kan snakke sproget i private omgivelser med sine venner og familie, at det kan bruges i alle offentlige anliggender, at nyheder og information er tilgængelige i sproget osv. Men også at sproget kan bruges i kommunikation med vores apparater, både i tale og tekst. Og det vil sige, at uden sprogteknologi for et sprog, der risikerer vi, at dette sprog ikke vil overleve digitaliseringen. Men udviklingen af sprogteknologi er dyr og kompliceret, og den må udvikles separat for hvert sprog. Store internationale firmaer fokuserer på sprog, som har gode sprogressourcer og flere millioner sprogbrugere. Og sprogteknologi behøver masser af digitaliserede tekster og taleindspillinger, og det udnyttes bedst, når samfundet er digitaliseret. Så når vi ser på antallet af sprogbrugere af det vestnordiske sprog, islandsk, færøsk og grønlandsk, så er det klart, at disse sprog ikke er vigtige for de store firmaer, som udvikler sprogteknologi i den globale kontekst. Så hvordan kunne vi forsikre, at små sprog, som vores sprog her i det vestnordiske område, bliver brugbare i vores computere og andre tekniske apparater? I Island har regeringen besluttet at finansiere et 5-årigt sprogteknologiprogram. Det har anerkendt, at grundforskning i sprogteknologi for islandsk er for dyr og kompliceret for private firmaer i det lille marked, som Island er. Programmet startede den 1. oktober 2019, og lige nu er den første milepæl blevet afleveret. Undervisnings-, Forsknings- og Kulturministeriet har en kontrakt med den selvejende organisation Almannarómur. Almannarómur fungerer som en administrerende organisation for programmet og har en kontrakt med en konsortium for Islands sprogteknologi,
SEAM. Dette konsortium består af 9 deltagere. Der er universiteter, firmaer og institutioner. Deltagerne i SEAM udfører programmet i tæt samarbejde, og det må være helt enestående, at universiteter og private firmaer arbejder til sammen på denne måde. Programmets mål i det hele taget er, at det islandske sprog skal blive brugbart i den digitaliserede fremtid. Men kernen i programmet er udviklingen af nogle kerneprojekter, som er nødvendige for applikationer, som bruger sprogteknologi. Sprogressourcer, både i tekst og tale, er grundlæggende for udvikling af sprogteknologi. I begyndelsen af programmet fokuserer vi derfor på udviklingen af sprogressourcer, men vi har også begyndt at arbejde på software. NLP, eller Natural Language Processing, omfatter understøttende programmer, som udfører grundlæggende tekstanalyse. Tale genkender konverter tale til tekst. Talesyntese konverter tekst til tale. Automatisk oversættelse oversætter mellem sprog, og stavekontrol understøtter dem, som skriver tekst. Og kerneprojekterne det kan bruges på flere måder i forskellige applikationer. For eksempel automatiske undertekster i tv, i talekommunikation som i bilens navigationssystem, undervisningsapplikationer, søgemaskiner osv. osv. Som jeg sagde før, så er sprogressourcerne det vigtigste for udviklingen af sprogteknologi. Sprogressourcer kommer fra tekst og tale. Det findes overalt. Vi har tekster fra aviserne, bøger, dem internet, taleindspillinger fra radio og tv osv. Men raw data kan ikke bruges direkte som sprogressource. Processen for at udvikle sprogressourcer omfatter blandt andet at finde steder, hvor sprogdata kan findes, at indsamle dataene, hvis man får lov til at bruge dem. Nogle gange må vi skabe dataene selv, for eksempel når vi indspiller tale for udvikling af talegenkender og talesyntese. Licenser er meget vigtige, og det kan koste meget tid at afklare officielle licenser med indehaver af ophavsret. Standarder skal defineres, og når alle disse ting er klare, processeres dataene manuelt og automatisk. Og når sprogressourcer er færdige, så publicerer vi det, så alle interesserede kan få adgang og bruge ressourcerne for hvad som helst. Alle projektleverancer på det projekt i Island vil blive publiceret på den centrale portal Clarin. Alle licenser bliver åbne licenser, så ressourcer og software kan bruges i kommerciel software uden betaling eller eventuelle begrænsninger. Vi stræber efter, at islandske firmaer og institutioner, internationale firmaer og forskere vil bruge projektleverancerne for applikationer og videre forskning af sprogteknologi. En anden pol i programmet er finansiering af sprogteknologiprojekter, som ikke er dækket af kerneprojekterne. Det betyder, at firmaer, institutioner og universiteter kan ansøge om et tilskud for at udvikle for eksempel kundeapplikationer eller specielle forskningsprojekter. Ikke mindre vigtigt er at tænke på uddannelse. De 2 store universiteter i Reykjavik, Islandsk Universitet og Reykjavik Universitet, byder en masteruddannelse i sprogteknologi til sammen, og vi har allerede nogle doktorander. På denne måde kan vi opbygge viden i sprogteknologi i Island, og i løbet af tiden vil vi oprette stærke videnscentre i faget. Og vi tror også, at samarbejde mellem de vestnordiske lande kan fremskynde udviklingen for alle 3 sprog. Jeg ved, at allerede diskuterer islandske og færøske forskere samarbejde for en tekstkorpus,
og jeg håber, at vi kan etablere videre samarbejde i kommende år. Johanna Vigdis Kvimmensdottir, hun er direktør af Almannarommer. Jeg er Anna Bjørk Nikolasdottir, jeg er projektmanager for SIM. Og I er velkomne til at kontakte os med spørgsmål om det islandske programmet, eller idéer for samarbejde, eller hvad som helst. Så tusind tak for opmærksomheden. Ja, tusind tak, Anna Bjørk. Forelæserne, de vil jo bagefter deltage i paneldebatten, og der vil jeg som sagt opfordre jer til at stille spørgsmål til dem. Og jeg skal allerede huske jer på, fordi det kan godt være, at jeg glemmer det, at det er vigtigt, at I taler i mikrofonen, når I stiller spørgsmål, så det også høres i vores streaming på nettet, hvor hele verden følger jo med. Nu går vi videre, og vi vil høre fra Sandra Saxo Lamhauge og Iben Nyholm Debas. De er begge to kendt med i lingvistik og arbejder som lingvister og gruppeledere i projektet Ravnur, som laver en færøsk talegenkender. De vil fortælle om projektet og arbejdet med, at færøsk kan bruges digitalt. Så nu vil jeg sige velkommen til Sandra og Iben. Velkommen til. Hej. Så. Tak. Nu er vi blevet introduceret. Vi kommer fra et projekt, som vi kalder Ravnur, hvor vi er i gang med at udvikle færøsk talegenkendelse. Primært er vi i gang med at udvikle sprogressourcer, så vi kan lave færøsk talegenkendelse. Ja. Vi har lige lavet et kort overblik over, hvad der findes af færøsk sprogteknologi. Talesyntesen, den blev lavet i 2005, så den har faktisk været ret længe og har været brugt rigtig meget, og så er den blevet opdateret i 2012, mener jeg. Og den er en stor succes. Så har vi tekstkorpora, som er en nødvendighed for at kunne udvikle sprogteknologi. Der findes nogle tekstkorpora, men de er ikke så store, og de er tit ikke så nemme at få adgang til, fordi de er begrænset af ophavsret og så videre. Og så er der stavekontrollen, som også er vigtig. Den findes. Det ved du måske lidt mere om. Den er ikke blevet opdateret til de nyeste styresystemer. Så der er ny på vej. Som vi forstår, at den næsten færdig. Ja, og så er der talegenkendelse, og det er det, vi er i gang med at udvikle. Så det kommer. Og så har vi maskinoversættelse eller automatisk oversættelse. Det findes ikke endnu. Vi ved, at der er nogle ingeniører, som er i gang med at undersøge, om de kan, og hvordan man kan få gang i det. Men indtil videre findes det ikke. Ja. Ja. Vores projekt, det er så blevet startet på privat initiativ af en kvinde, der hedder Karin Kass. Og udover hende, så har vi en dansk projektleder, og så er vi 3 færøske lingvister, en IT-medarbejder og 5 studentermedhjælpere, som også alle sammen er færingen. Det er så projekteret til cirka 2,5 år, og vi startede for lidt over et år siden. Og vi følger planen hidtil, så vi har gode forventninger om at blive færdige til næste år. Ja, vores formål er som sagt at lave færøsk talegenkendelse, først og fremmest, men dernæst også at producere materiale, som kan bruges til andet sprogteknologi, sådan generelt. Så det, som vi så laver, er, at vi indsamler materiale, som allerede findes, og som vi kan få lov til at bruge, og så supplerer vi
med at lave vores eget materiale, der hvor der mangler. Det bliver så bearbejdet, og så udvikler vi redskaber, som kan hjælpe os med den her bearbejdning. Og så dokumenterer vi alt, sådan at hvis der er andre, der har lyst til at bruge vores materiale til videreudvikling, så ja, kan de læse om vores tanker bag det hele. Det munder så ud i det, som vi kalder en BLAG, som står for Basic Language Resource Kit, som er et grundmateriale til udvikling af sprogudvikling. Det vil Iben fortælle lidt mere om. Ja, jeg vil lige kort fortælle om, hvad sådan en BLAG indeholder. Som vi også lige hørte om, så er lydoptagelser en stor del af det, fordi vi arbejder jo med lyd, som skal tales ind til en computer eller en telefon eller hvad det er. Lydoptagelserne er så baseret på noget læsemateriale, som vi også selv har udviklet, så hvad kan man sige, så man får optaget alle de mest optimale sproglige lyde. Ja. Så laver vi en ordbog, det er man også nødt til at have. Det er så en ordbog, som også er en fonetisk ordbog, og det findes ikke på færøsk endnu, så det bliver også rigtig godt, når vi er færdige, at den kommer. Så de redskaber, som Sandra snakkede om, som også bliver så noget, som andre kan bruge til at gøre den proces hurtigere med at bearbejde materiale, som man indsamler. Så har vi for eksempel også lavet et teknisk lydskriftsalfabet, som er sådan noget, som rigtig mange sprog har, men som vi så nu har lavet for færøsk, så vi også kan være med. Vi samler en masse baggrundsmateriale ind, alt det, som vi kan få lov til at få fingre på, og det er blandt andet der, de store tekstkopper kommer ind. Og så er der den her dokumentation og de vejledninger, vi laver, sådan at der er andre end os selv, der kan forstå og bruge vores materiale. Ja, og så det er vigtigt, fordi at ideen er, at det skal bruges til andre ting end kun vores eget projekt. Der er flere anvendelsesmuligheder med vores materiale. Talegenkendelse og talesyntese, og maskinoversættelse og alt den sprogteknologi, der måske også kommer i fremtiden. Og så er der også et rigtig... altså færøsk sprogforskning kunne have rigtig stor gavn af sådan en stor volumen af materiale, fordi det er dyrt at indsamle og svært. Og så arbejder vi ud fra et grundprincip om, at al vores materiale er open source, så det vil sige, at der er fri adgang. Når projektet er færdigt, og når vi er færdige med det, så er det gratis for alle at bruge til udvikling af sprogteknologi, og hvad man så har lyst til. Og det er vigtigt, fordi at mange andre sprog har flere sproglige ressourcer at tage af og købe og bruge, og vi har ikke så meget. Så vi laver vores eget, og det er selvfølgelig lidt dyrere, men på den anden side, så kan vi også selv styre, hvordan det bliver lavet. Vi kan sørge for, at kvaliteten er velegnet til sprogteknologi. Vi er ikke nødt til bare at tage det, der er der. Så vi mener også, at det bliver rigtig godt i sidste ende, og det skal det være, hvis det er noget, som folk skal bruge i deres hverdag. Ja. Hvor langt er vi så nået med talegenkenderen? Vi har samlet hele blakken, men det, som vi så primært arbejder på i øjeblikket, det er for mere volumen på alle delene. Så vi skal have flere lydoptagelser, og ordbogen skal være større, og vi skal have mere tekstmateriale osv. I august sidste år, der fremviste vi den første demo af færøsk talegenkendelse nogensinde. Den var selvfølgelig lille og kontrolleret, fordi vi havde kun været i gang i lidt over et halvt år, men den lykkedes. Ja, så vi har store forventninger om, at det i sidste ende skal blive en rigtig god talegenkender. Og i løbet af i år skal vi så have en brugergruppe med professionelle brugere, der skal afprøve vores talegenkender i deres professionelle miljø, og så skal de rapportere tilbage til os med ønsker og forudsætninger for, at de skal kunne bruge talegenkenderen. Ja, hvorfor er talegenkendelse så vigtig, eller andet sprogteknologi? Blandt andet for de blinde, så at de kan skrive e-mails eller skoleopgaver, eller ja, skrivning i sin helhed,
bruge søgefunktioner og offentlige tjenester online. Og også andre med begrænset førlighed, som ikke kan bruge tastatur. De vil få mulighed til at bruge deres stemme til at betjene en computer, eller en telefon, eller hvad det skulle være. Så er der de ordblinde, som også vil få gavn til deres skrivehjælp, både i det daglige arbejde og skolen, men også i daglig kommunikation, som på sociale medier. Så er der Home Assistance, hvor talgenkendelse hyppigt bliver brugt, for eksempel Siri. Så kan man forestille sig måske en gang i fremtiden, at vi vil kunne sige til vores kaffemaskine, lave en kop kaffe på vores eget sprog. Det som vi kalder Internet of Things. Og så er der, i det professionelle miljø, er det så diktering, hvor for eksempel læger kan tage notater, eller journaler, eller mødereferater, og effektivisere deres arbejde på den måde. Som det er nu, så er alle de sprogteknologiske udviklinger, vi har i øjeblikket og har haft, er startet på et privat initiativ. Det er vigtigt at nævne, at de også bliver finansieret af det offentlige delvist og delvist privat finansieret. Og det er rigtig vigtigt, at man får hjælp til at finansiere det, fordi at færøsk er så lille et sprog med så lille et marked, at der ikke rigtig kan tjenes penge på det. Altså, det skal ikke være en business, det skal være noget, man gør for at hjælpe sprogets overlevelse og for integreret det i færingers hverdag og sprogbrug. Indtil videre er der ikke nogen sådan samlende eller styrende institution eller instans, som vi hørte, at der var på Island. Det kunne vi selvfølgelig ønske os, at der kom en gang. Det giver kun mening, at alle dem, der sidder og arbejder med det her, arbejder sammen. Og får glæde af hinandens arbejde. Ja. Og altså som nævnt, så er det jo et lille sprogsamfund, et lille sprog, og sprogteknologi er vigtigt for sprogets overlevelse. Vi synes, at vi er godt på vej. Vi har flere gode ting, som bliver brugt og vil blive brugt. Og vi synes, vi går en lys fremtid i møde. Især fordi, at vi får lavet det her nu, og får givet det ud til, at man kan få det bedste ud af det i fremtiden. Ja. Tak. Tak. Så vil jeg sige tusind tak til Sandra og Iben, og jeg vil som sagt gerne bede jer om at blive her på scenen. Og jeg vil også bede Anna Bjørk om at komme op. Og så skal jeg desuden bede Stine Ede, Guðjón Esbjørnsson og Ruth Wang fra Vestnordisk Råd om at komme op på scenen. Og nu skal jeg være med til debatten, og vi åbner om lidt op for spørgsmål også fra salen. Og I kan dele på mikrofonerne der på bordet. Og som sagt, som vi har tidligere fortalt, så må I gerne stoppe, hvis I ikke helt forstår. Og hvis nogen af jer har lyst til at bruge et par engelske ord, så er det helt i orden. Men vi kører fortsat på skandinavisk. Så vi begynder med at give vores politikere i Vestnordisk Råd lov til at reagere på forelæsningerne og måske det her hovedspørgsmål om de vestnordiske sprog vil overleve digitaliseringen. Vi vil begynde med rådets formand, Guðjón Brjánsson, om du vil reagere på forelæsningerne eller det her emne. Ja, jeg vil takke for de interessante og belysende foredrag og præsentationer. Spørgsmålet er, vil de vestnordiske sprog overleve digitaliseringen? Jeg synes, det er ikke noget spørgsmål om
vi vil overleve, men det jo hele tiden spørsmålet om hvordan vil vi overleve. Vi opplever jo en enormt stort press fra engelsk spesielt når det gjelder de 3 små språksamfunn i Vest-Norden. Og jeg optimistisk på at de språk vil overleve. Det ikke sikkert at de gjør det, men man må jo være optimistisk. Vi opplever jo at hvert eneste år da går vekk noen språk i verden. Det jo de små språk som forsvinner. Vi har et veldig meget stort press fra spesielt engelsk, som jeg nevnte. Og vi må gjøre noe med dette her. Det kan vi gjøre, og jeg tror, og jeg vet at i Vest-Norden, der alle de små samfunn ambisiøse, og de bevisste, og de klar over dette problemet. Og vi vedtok jo i 2018 i Vest-Nordisk råd en rekommendasjon som går ut på hvordan vi kan bevare språket. Og det en stor interesse for dette i de hos de små nasjoner. Spesielt, og det var til en stor glede, det var spesielt i Grønland, hvor man interessert på emnet og vil gjøre noe med saken. Men dette jo egentlig forskjellige språk, og omstendighetene forskjellige. Grønland og Færøyene, de har jo dansken ved siden av, og grønlandsk og færøysk språk, det jo helt forskjellige. Islandsk språket jo på sett og vis annerledes, for vi har jo ikke dansken. Vi setter islandsken på spisen. Men jeg tror, hvis vi klarer å gjøre noe bevisst med dette, med hjelp av språkteknologien, da fremtiden forholdsvis lys. Det var godt. Ruth, nogle refleksioner fra dig? Tak. Jeg må sige, at jeg synes, det var meget interessant at høre indlæggene fra dem, som arbejder med det her. Og jeg må sige, at jeg blev lidt imponeret, og jeg var faktisk ikke klar over, at vi var kommet så langt på Færøerne, som vi Og jeg var også meget glad for at høre, at man mener, at vi har en lys fremtid. Det tegner godt. Jeg vil sige som min kollega, at vi har ikke noget valg. Verden digital, eller i hvert fall godt på vej at blive digital. Og vi skal selvfølgelig have vores språk med. Språket en av de faktorer som i meget høj grad definerer oss som nation, og som har stor betydning for vores selvforståelse. Så selvfølgelig skal vi ha vores språk med i digitaliseringen. Og jeg har også en formodning om, at vi har folket med oss. Altså det nemmeste ville jo være, hvis vi bare alle gikk over til engelsk, og alle talte engelsk. Vi ville ha en lettere adgang til alt muligt rundt omkring i verden. Men det min overbevisning, at vi har folket med oss. Vi vil bevare vores færøske språk, og det et godt udgangspunkt. Jeg ved ikke, om skal jeg fortsætte, eller... Ja, vi kommer tilbage til senere. Ja. Skal høre videre til Stine. Lidt refleksioner også, måske, med fra Grønlands synsvinkel. Ja, tusind tak. Og tusind tak for fantastisk fremlæggelse fra jer alle. Jeg tror måske, at mikrofonen skal lidt tættere på. Ja. Det bedre? Ja, tror
Fantastisk fremlæggelse fra jer alle sammen, og jeg er særligt imponeret over den sidste fremlæggelse. Vi kan være lidt misundelige fra Grønland, men jeg er sikker på, at vi i fremtiden kan hjælpes hinanden, når mulighederne er hentet nogle andre steder, at man kan hjælpe hinanden på den måde. Som sagt, vi er små nationer, små sprog, sårbare sprog, og samtidig er internettet kommet for at blive. I stedet for at være bange for, at engelsk vil overtage vores sprog, så tror jeg, at vi skal se det som en mulighed, i stedet for at være bange for det. Der er så mange muligheder. Der er så mange fantastiske muligheder i det digitale muligheder, der er i dag. I Grønland, vores sprog i Grønland er, forskellige dialekter. Allerede der har vi udfordringer, hvis vi skal til at lave noget digitalt indspilninger og lignende. Fordi Østgrønland, Nordgrønland, Midtgrønland, Sydgrønland, vi udtaler tingene anderledes. Så der kan være nogle sjove oplevelser, hvis vi i fremtiden skal lave lignende arbejde i Grønland. Men det skal kunne lade sig gøre. Jeg vil også sige, at vi har... det er nu, vi skal gøre noget. Vores sprog i Grønland er udfordret, fordi vi har så meget dansk, dansk sprog dominerer så meget i Grønland. Og det gør den til stadighed i dag på mange områder. Eksemplet sundhedsvæsenet. Mange af personalet er dansksproget. Mange grønlændere er ikke gode til dansk. Allerede der er der udfordringer. Men når jeg siger, at vi skal bruge muligheden med internettet, tænker jeg, at man, når man har udviklet den slags systemer, at man fremtidig kan undvære tolketjenester, som kan være meget, meget dyre. Vi bruger rigtig mange penge om året i Grønland til tolkning. Dansk, grønlandsk, dansk. Vi forældre, vi har et stort ansvar over for vores børn, at vi husker på dem, at de sprog, vi er opvokset med, at de kan, hvis de skal leve videre. Desværre er det stadigvæk en udfordring i Grønland, at mange, en del forældre, lader deres børn snakke dansk. Og når det er nået en vis alder, så bliver det svært for de unge at skal til at lære grønlandsk i eget land. Særligt udfordringen er stor i Nuuk, mens den er mindre hvis ikke, men ingenting og ude på kysten. Så grønlandsk, hvis den skal overleve, ligesom det blev nævnt flere gange af andre færøsk islandssprog, så tror jeg, at det er nu, vi skal gøre noget. Hvad præcis der skal gøres, det er et kæmpe, arbejde. Selvfølgelig er der nogen, der er i gang. Der er nogle sprogfolk, som er i gang med det ene og det andet. Men jeg tror også, at vi skal indrømme os politikere. Vi skal være bedre til at ville give nogle penge til den slags arbejde, fordi det er ikke billigt. Det ved vi. Så radio og tv, det er også ret vigtigt. Et redskab for... Jeg hører tit, at vores ældre mennesker klager over, at det unge mennesker, som står i radioen og kommer med nyheder og interviews og så videre, som ikke bruger, ikke siger tingene forkert, med forkerte endelser, og det er sådan nogle ting, vi skal være opmærksom på, blandt andet også hos os.
Ja, jeg kan blive ved, men skal vi ikke, skal vi ikke give kan måske komme tilbage til det. Jeg tænker at spørge dig, Anna Bjørk, at du kom lidt ind på det med vestnordisk samarbejde i din tale. Kan du udvikle det lidt bedre? Altså, hvad for nogle muligheder har vi omkring vestnordisk samarbejde, og hvad gør I allerede omkring samarbejde med, jeg tror du nævnte Færøerne, men det kunne også være Grønland. Kan du snakke lidt videre om det? Sige os lidt mere om, hvad der sker på det område, og måske hvilke muligheder du ser for dig omkring det? I'm sorry, I have to change to English. I can't speak English. The cooperation has just started, as I've heard. I'm not directly involved myself, but just now, this or next week, I think researchers from Iceland and the Faroes are applying for a grant to develop a text corpora. As both of us were talking about, the most important resource for the development of speech technology are the resources. The computers, we can say, they learn from text, they learn from spoken language in recordings. So this has to be collected and prepared in massa. So we have, of course, a bit special. It's not a complete even relationship, you can say, between all the languages, because Icelandic and Faroese profit, of course, from the similarities of the language. And I just for example, when training, we call it training, we train the computers so that they learn certain models of the language. And as Faroese researchers were training a program to analyze a text grammatically, they could add Icelandic text to their resources to get better results. So even if we don't have everything in our own language, we can add resources from the other language to improve. This is the one thing, but being so small communities with so few speakers, we should cooperate very tight on all the infrastructure questions, how we are doing things, to what can we do together, which experience are we doing in these countries, so that we don't repeat mistakes, for example. And I think it's really important because we are all in the same on the same level. I think it has a lot's been done both in Icelandic, Faroese. I'm not quite with the situation in Greenland, but anyway, we have to go there. And maybe the last thing, as I said before, a very important aspect of this whole is education. And it's the development of the knowledge in the countries, so that we don't have to or want to rely on the knowledge on the large companies internationally, but we take it into our own hands and we develop the knowledge and knowledge centers in the countries, and these knowledge centers should, of course, cooperate very closely on the projects that are ongoing. And I think, for example, with the speech recognizer, so we can do a lot of things together. So, and both on the organization and infrastructure level, but also on the level of the language itself. So this is very important. Ja. Sandra og Iben, I nævnte der i jeres forelæsning, at det er svært at lave sådan noget arbejde uden offentlig støtte, at der ikke måske store penge i at digitalisere de vestnordiske sprog. Kan det overhovedet lade sig gøre uden offentlige penge, det her arbejde? Jeg tror, jeg kender til svaret, men... Ja, altså jeg ved ikke, om det var tydeligt, men vi er offentligt finansieret, delvist. Ja. Og det er rigtig, rigtig, rigtig vigtigt, fordi det er ikke... altså når der kun er... jeg kan sige, værdien i det, kan ikke tælles op i penge.
Altså værdien i det ligger i mere det kulturelle. Så er det svært at få private til at smide penge i det. I hvert fald så mange, som man har brug for. Så det er rigtig vigtigt for os og vores projekt i hvert fald, at vi får offentlig hjælp til det. Mm-hmm. Hvis der er spørgsmål fra salen. Ja, 2. Det var... Ja, Christine. Først og fremmest mange tak til jeres oplæg. Du må gerne præsentere jer selv. Ja, Vivian Motsfeldt, og jeg kommer fra Grønland, og jeg er formand for vores delegation. Den første spørgsmål, det handler selvfølgelig om, nu nævner I, at det er både privat og offentligt finansieret, men jeg hørte ikke fra den islandske om, hvordan det er finansieret i jeres projekt. Det kunne være interessant at høre. Selvfølgelig, når man laver sådan nogle projekter, så er det meget interessant at høre, hvad det vil koste for jer at blive helt færdig med projektet. Fordi det er en fantastisk følelse at være en del af noget, som en af talerne sagde det der med, at Nordens sprog de er beslægtet med hinanden, amorgum i morgen og i morgen, og hos os er det akagu, og vi er heldigvis også beslægtet med andre inuit-sprog i Canada og Alaska. Men selvom sproget er meget forskelligt, hvor man kan finde et sted, hvor man kan bare metodemæssigt, hvordan man kan samarbejde med hinanden. Men det mest interessant for mig at høre, det er, at med jeres projekter, både med Island, om det hele er offentligt finansieret, og hvis det er, hvor meget finansiering man har fået til projektet. Skal vi måske tage et andet spørgsmål også? Så kan vi tage begge to. Det var her. Ja. Hej, jeg hedder Betrine Heilmann, jeg kommer fra Sprogsekretariatet i Grønland. Jeg har et spørgsmål, mest det til færøske sprogteknologer. Jeg har 2. Først vil jeg høre, hvorfor er I privat? Hvorfor er det en privat initiativ? Hvorfor er det ikke en offentlig institution, I hører under? Hvad er det, der gør, at det er på det tidspunkt? Og det andet, det vedrører jeres stavkontrol. Hvorfor er den ikke opdateret endnu? Det er meget vigtigt for mig at vide, hvorfor I ikke har opdateret. Fordi vi har nogle lignende problemer i Grønland, som gør, at vi har for små sprog til de store virksomheder. Skal vi se, om vi når flere spørgsmål. Jeg tror, vi skal få svar på de 2 spørgsmål først. Vivians spørgsmål, og det var til, var det ikke til Island eller Anna Bjørk? Eller? Ja. Med finansieringen, ja. The Icelandic government has, will fund this project for 5 years now. The first program is laid out for 5 years. The estimated cost is about 2 billion Icelandic kroners. I think it's about 14 million euros, if I'm correct. It divides the project I spoke of before with these core development projects is fully funded. The other part is a competitive fund where you can get a 50% funding for certain projects. And then, of course, a part of it is the education program, so that we have solid education in the field. Så skal vi måske videre til Beatrines spørgsmål, og hvis I kunne samle det i et svar, så vi kan nå et spørgsmål til. Du spurgte om, hvorfor vi er startet privat. Det er fordi, at der ikke har været nok kræfter i det offentlige sproglige miljø, som har villet det, vil jeg mene. Altså, der måske også været mangel på arbejdskraft, altså inden for sprogteknologi. Ja. Der har ikke været nok, der har viden om det. Nej, endnu.
Og talesyntesen startede også på et privat initiativ. Og det er det samme, altså de samme mennesker, der står bag det her projekt. Og ja, hvorfor? Det er fordi, at den person, der står bag det, er en ildsjæl, der brænder for det, og handler, og gør noget, og søger penge, og får penge, og får ført ud i livet. Og det var der ikke nogen andre, der gjorde. Så vil du ikke sige, at det... Jo. Ja. Ja, hvad var det andet? Stavekontrollen? Ja. Det er så ikke vores, altså vi kender dem, der arbejder med det. Nu. Men det er ikke de samme, der har arbejdet med det før. Og problemet, hvorfor den ikke er blevet opdateret, det er vel penge, eller hvad? Det ved jeg egentlig ikke. Nej, vi ved ikke så meget om det, desværre. Der er som sagt ikke nogen, der samler al sprogteknologi på Færøerne, så vi ved ikke alt om alt. Men hvis du har flere spørgsmål, så kan vi sikkert sætte dig i forbindelse med dem, der sidder med det nu. Tak for det. Så har vi et afsluttende spørgsmål fra Lilja. Ja, tak. Det spørgsmål er til deltagerne til det vestnordiske råd. Er det muligt at lave en vestnordisk elektronisk ordbog for simpelt hverdagsspråk til de 3 lande? Og det til Ruth, eller? Ja. Jeg skal lige have gentaget en hvad? En elektronisk vestnordisk simpelt hverdagsspråk. Ja. En elektronisk ordbog, vestnordisk, med sådan enkelte ord og udtryk. Vil det være muligt? Altså, til de 3 sprog. Jamen, det mener jeg så absolut, og der er jo noget arbejde i gang allerede på så vidt jeg vet, altså. Hvis jeg må, altså i hele taget med den her vestnordiske samarbejde, så kan jeg nævne, at vores førhenværende kulturminister, Hanna Jensen, hun besøgte sin islandske kollega, Lilja Døgg Alfredsdóttir, og snakkede blandt andet om det her almanna romor. Og Hanna Jensen var overbevist, at det kunne være et godt model for det fremtidige færøske arbejde. Og selvfølgelig det islandske språk og det færøske språk har måske mere til fælles i forhold til det grønlandske. Men det betyder jo ikke, at man ikke kan samarbejde specielt om det på det tekniske niveau. Og det var også med inspiration i det besøk, at hun nedsatte det her språktekniske forum, som vel stadigvæk eksisterer. Og det skal være min anmodning til det nuværende landstyre om at fortsætte det arbejde. Og som vi også hørte, at vi har brug for en samlende, koordinerende instans for at fortsætte arbejdet. Jeg synes ikke nødvendigvis, at det er dårligt, at det er et privat initiativ. Det skal vi bare ikke fra politisk side bruge som undskyldning for ikke at gøre vores. Og nu snakker du om at det var dyrt, og vi hørte også nogle høje beløb fra Island. Men det som jeg har oplevet hittil på Færøerne, er at vi får meget for pengene. Altså bare det at sætte penge af til en enkelt medarbejder mere giver utrolig meget. Så det siger jeg måske også noget om på det niveau, vi er stadigvæk. Altså. Tak for det, Ruth. Og vi kan måske afslutte det med at nævne det, som Gudjørn nævnte tidligere, det med hvor Vestnordisk Råds rekommendation fra 2018, så hvor Vestnordisk Råd opfordrer de vestnordiske regeringer til at tage den her sag op, og rekommendationen siger jo, at at rådet opfordrer til, at regeringerne danner nogen slags komité med nogle forskere eller fra fagmiljøet til at arbejde videre på det her område. Jeg ved ikke, om du vil sige noget afsluttet om det, Gudjørn, før vi går over til frokost. Nej, ikke så meget, men bare dette her, at det er et forsøk, at vi i fællesskab, at vi i Vestnorden
vi vil undersøge, om vi kan i fællesskab gøre noget sammen. Om vi kan stå sammen om noget initiativ på dette område. Det er det som jeg synes er lidt fascinerende, men det er jo forskellige forhold i de respektive land. Men når det gælder den elektroniske ordbok, jeg synes det er et enkelt, fint projekt, som vi skulle, det er jo let at starte med noget sånt, men det er store udfordringer vi står fremfor når det gælder språket, og det er store investeringer, både økonomisk og kulturelle investeringer, men vi må tænke lidt stort. Det var meget fine afsluttende ord, før vi går over til frokosten, som bliver nu serveret. Jeg vil sige tak til alle paneldeltagerne og forelæserne, især. Frokosten den er tilberedt af Kaffe Systra, som betyder jo søstre på, hvis jeg ikke har det forkert på dansk, og sistre på islandsk. Så det er et andet ord, så vi kan snakke om. Og vi er tilbage klokken 12, hvor vi starter igen, men frokosten bliver serveret en etage op. Så tak for nu.